velkommen til denne nytår, så velkommen til denne video, nytårsvideo. Endelig er det blevet nytår, det er jo godt nytår til jer. Nu kommer der en ny video af det her, så nytårsvideo. Så glæd jer. Hej. Men, som klokken er... Okay, se her. Ja, sådan her er klokken. Og jeg glæder jer til nytår. Fyrværkeri. Come on.
er ikke mere. Der er ikke mere. Oh my god, mor. Nu! Og nytår til alle sammen, ja, 2024, yes. Ah!